Vi lige fået fat på vores træner, Thomas Røll, og kunne godt lige tænke at høre os, hvad der han siger til den foregående kamp i Roskilde, og vi kigger lidt frem på kampen i Hvidovre også. Og Røll, hvis vi kigger på kampen i Hvidovre, eller undskyld, i Roskilde, så får vi et point med derfra. En, hvad skal man sige, hårdt kæmpende skivehold, som kommer hjem med 2-2. Hvad er dine sådan umiddelbare tanker omkring det? Jamen, rent fodboldmæssigt fra vores side, der var det ikke det store sus. Vi vidste godt, at vi ville komme over og møde et godt hold, Roskilde-hold, som trods deres placering jo spiller en god gang fodbold og har taget point for mange hold. Men det skal ikke være nogen undskyldning for, at vi ikke rammer dagen rent fodboldmæssigt. Men som du selv siger, så får vi et point med derovrefra, og det er værd at tage med. Og vi står i en gunstig position, men rent spillemæssigt, der kan vi godt forbedre os i forhold til Roskilde-kampen i hvert fald. Og hvis man kigger sådan på det, men det er det jo for alle jo, så virker det som om, det også er fysisk på det tidspunkt, hvor man begynder at kan se, at nu har de virkelig gjort ondt et stykke tid. Alt andet vil være meget, meget mærkeligt. Drengene de har været ude i et sindssygt hårdt program. Altså, vi skal jo til Premier League for at finde et lignende program, og det er omkring juletid der. Så hvis de ikke er ved at være udmattet både fysisk og mentalt, så er der noget galt. Fordi en ting er det fysiske, en anden ting er det mentale, som vi også har været igennem, som vi er i lige nu. Altså det her med at ligge og kæmpe om og undgå nedrykning, det er mentalt meget, meget hårdt kontra det at ligge og kæmpe op i den anden ende. Så det skal man bestemt ikke undervurdere. Men jeg synes igen, at vi viser en kanon moral og kommer tilbage efter at være nede 1-2 der til sidst. En moral, de har vist gentagne gange her i løbet af foråret. Så jeg er lidt på hatten af drengene, og som sagt, så får vi det her ene point, som kan vise sig at være det, der gør, at vi redder os. Nu kommer der sådan en interessant kamp for os i aften, når Vejle på hjemmebane møder og Nykøbing Falster. Og man kan sige, en Vejle-sejr, så er vi jo sådan set ved at være derhen, hvor vi kan sige, at vi er reddet. Så kan vi selvfølgelig fokusere på nogle placeringer, måske lidt højere op i tabellen. Der er også nogle penge at hente der, kan man sige. Men hvad tænker du, hvis vi kigger frem mod Hvidovre-kampen? Jamen det er klart, at de fleste øjne i truppen her, de vil nok følge kampen i aften, og selvfølgelig håbe på en Vejle-sejr. Men uanset hvad, så går vi efter at vinde kampen på torsdag. Også for endegyldigt at redde os, hvis det er Nykøbing, vi skal gå hen og vinde i aften. Men også fordi, at vi har masser at spille om endnu. Som du selv siger, så kan vi kravle op i tabellen. Det er meget tæt lige omkring os, med nogle hold, som vi godt kan indhente. Og det er det, vi skal gå efter på torsdag. Mod et videreholdelse, som er inde i en god stime, og som gør det godt lige for tiden. Og som jo også, ligesom også ligger og kæmper om at undgå nedrykning. Og vi har haft nogle gode kampe mod Hvidovre, og det er jeg ret sikker på, at kampen på torsdag også bliver. Man kigger sådan hånden på hjertet, som jeg tænker, at Hvidovre var nok et af de hold, hvis jeg skulle gøre mig lidt klog på fodbold, så tænkte jeg, at det bliver en af de tre nedrykker med en lille økonomi ligesom Skive, så har de jo gjort det overraskende godt. Jo, uden tvivl. Det er et godt spillende hold. De har også erfarne. Det er en god blanding af unge og erfarne spillere. Erfarne spillere, som har prøvet at spille på højeste niveau. Og det er nogle fysisk stærke spillere også. De har spillet på det, de er gode til. Og som sagt, så spiller de også en god gang fodbold. Så det er klart et hold, vi skal have stor respekt for. Men de kampe, vi har spillet mod dem, en sejr på hjemmebane, et nederlag på udebane, det har vist, at det er lige kampe. Og det tror jeg også, det bliver torsdag. Med en fordel til os. Og hvis vi sådan kigger på det spillemæssige, altså spil og truppen, tænker jeg, at der er nogle ting, der er karantæne og skader osv., der kan have nogle indflydelse på, hvem vi har mulighed for at tage med over. Nej, men altså for anden gang i rigtig lang tid, så har vi faktisk ret mange at vælge imellem. Vi har ingen karantæner, og den eneste skade, vi har lige nu, udover de langtidsskade, det er Lasse Andersen, som har noget med sit knæ. Ellers er alle til rådighed. Måske ikke helt på 100%, men vi har stort set hele truppen til rådighed. Så du er ikke i tvivl, vi får en sejr med hjem for videre? Det går vi i hvert fald stærkt efter og satser på, så det håber jeg og tror på, at vi gør. Og det bliver hvad?
Jeg tipper ikke for resultaterne, det ved du, Preben. Men sejr, det burde være nok. Det er også rigeligt for mig. Så held og lykke med det. Tak for det.